Det her, det er grunden til, at du skal spise sushi, når du skal så din frø. Nu skal jeg vise dig hvorfor. Prøv lige at se de her. Er det ikke bare flotte? De hedder Marieklokke på dansk, eller deres videnskabelige navn, det er Campanula medium. Det er en 2-årig blomst, og det er første gang i år, at det har lykkedes mig at få dem til at spire. Og det var efter jeg fandt ud af, at marieklokker, de vil forspires i sushibakker. Så hvis jeg skal have nogen, der er lige så flotte næste år, så er det faktisk nu, jeg skal til at så dem. Og ja, igen, det kan være, at det er gået rigtig nemt for dig med at bare så dem i en, det ved jeg ikke, en kasse eller noget andet, hvor man plejer at forspire sin frø. Men for mig, der er det sushibakker. Og det er ikke kun en undskyldning for at spise en masse lækker sushi, vel? Altså, det er det ikke. Det er det også lidt, men yes. Her der har jeg 2 forskellige ting. Jeg har noget kokosjord, som har været opløst i noget vand, men det er tørret lidt ind, så jeg skal lige putte noget mere vand i. Her der har jeg noget spagnumfri så- og prikkeljord. Det er den her fra Champost. Den er jeg stor forbruger af, fordi det er rigtig godt, når man skal forspire. Jeg bruger den sammen med, jeg laver sojablocks, og det gør jeg i sushibakkerne. Så jeg vil starte med lige at tage noget vand og putte i. Og det er det gode ved at gøre det her ude i sit drivhus eller et andet sted, hvor man godt må svine noget med det. Og så, når det lige er opløst en lille smule, i dag der gør jeg det bare lidt på slump, men ellers så måler jeg det af. Når det er opløst en lille smule, så laver jeg en god blanding, cirka 2/3 champost og 1/3 kokosjord, og så godt med vand, indtil det har så lidt en god konsistens. Det skal jeg nok lige vise, hvordan det skal være. Så nu har jeg taget og mixet cirka 1/3 kokosjord og 2/3 spagnumfri så prikkeljord, og nu har jeg blandet det godt sammen, og kan lige vise, hvordan det er blevet. Nu er det blevet sådan, at jeg kan tage en klump, og så kan I se, at der kommer lige lidt vand ud af det, når jeg klemmer på det. Det er egentlig blevet sådan rimelig godt formbart, og det er det, jeg godt kan lide ved den her kombination af champost og kokosjord. Jeg har også prøvet med almindelig spagnum, men jeg synes ikke lige, det har været så godt. Så tager jeg lige og kører den her lidt rundt. Den her soilblokker, den har jeg fået i gave. Men jeg mener, den er købt ved Zinkbakken, og det her det er en af de små af dem. Og så gør man lige sådan her, putter det ned, og hvis jeg nu har lavet en god blanding, så skulle det gerne lige sådan nogle fine små kager. Jo. Den ligner jo nærmest sådan et stykke Toblerone der, man har lyst til at spise. Det ser jo godt ud, det her. Men prøv lige at høre, der er 20 i sådan en soilblok som den her, og det er jo slet ikke nok til det, jeg skal have sået i dag. Så vi gør lige sådan her, putter den tilbage i, bum. Så prøver vi lige en gang til. Så har vi lidt af det her. Det er lige min lille dreng, der er glad ud ved enderne af badebassinet. Så er mit trick nemlig, at hvis jeg nu sætter den her, ikke også? Og 1, 2, 3. Jo. Så
tager jeg lige lidt mere jord op i søjleblokken. Tjekker lige. Det ser fint nok ud. Kunne have skrabt det sidste af, men det gider jeg ikke lige. Sætter den her. Og hvis man nu kun skal så 20 frø, så behøver man jo ikke putte så mange i, men jeg synes det er rart ikke at have så mange bakker til at stå, så jeg prøver at samle det lidt. Så. Der er nogle ænder og en lille dreng, der holder fest. Det kan I godt høre i baggrunden måske. Så er der faktisk lige plads til, hvis jeg lige skubber lidt forsigtigt. Jeg har gjort det her før, det kan jeg love. Og så... den blev ikke så god, men så er det jo ikke værre end at man bare lige laver en ny kage. Ikke? Jeg skal sørge for, at jorden den er fugtig, men ikke for fugtig og ikke for tør. Og igen, man må altså også godt nøjes bare med at lave et par stykker i hver bakke. Men ja, hvis jeg får 100 kampagneblomster næste år, altså marieklokker, så er jeg jo meget, meget glad. Så det var bedre. Så mangler vi bare lige den sidste. Og igen, gør det her et sted, hvor man godt må svine lidt med det. Så. Bum bum. Der var lige et hul der, men det gør ikke så meget. Der kan sagtens sås i alligevel. Det var soilblocks til de her marieklokker til næste år. De her, det er jo næsten færdige, men altså hold nu op, hvor er de flotte, ikke? Soilblocks bruger jeg til alle de små frø. Jeg bruger det ikke til solsikker og ja, planter, der har store frø, men små frø og dyre frø, dem putter jeg i soilblocks og starter dem på den måde, så kan jeg holde lidt bedre øje med dem. Og så tætsluttende låg omkring, og så ind på badeværelsesgulvet, hvor vi har varme på, og så skulle de gerne spire. Ja, beklager mine beskidte fingre. Så skulle de gerne spire sådan i løbet af, altså om 14 dages tid skulle de gerne være oppe. Jeg har også sådan en stor fin spirebakke som den her, med 84 huller i, og i den kunne jeg jo sagtens spire sådan nogle som de her studenternelliker. Men der går rigtig meget jord og plads til sådan en fætter her. Og jeg kan sagtens så de her studenternelliker i soilblocks. Så er der sådan noget som de her dejlige morgenfruer. Der er frøet lige lidt større. Dem putter jeg ikke i soilblocks. De bliver simpelthen for store og for bøvlede. Man kan få større soilblocks, men jeg bruger soilblocks til at starte frø i. Og så når de bliver lidt større, så planter jeg dem over i den her, sådan, så de kan vokse videre deri. Det går rimelig nemt. Men for mig det vigtigste ved at bruge sushibakker og soilblocks, sushiblocks, er det ordet for det? Sushiblocks, det er for at få spiret de frø, som er ret bøvlede og spire, som for eksempel de her primadonna blomster.
Jeg har også stor held med at spire sådan nogle som de her solhatte. Rudbeckia synes jeg har bøvlet lidt med. Martrim har jeg, de er også sådan nogle lidt dyre frø, og dem har jeg også stort held med at putte i soilblocks. Det her, det var bare en pose, der lå her. Morgenforerne, dem prøver jeg at så et hold af nu og se, om jeg kan nå det her starten af juli. Og de ryger altså direkte over i de her spirebakker. De marieklokker, jeg skal så, de hedder Champion. Dem, jeg har her, det er sådan en navnløs variant. De har været rigtig flotte, men jeg skal prøve noget nyt jo. Så de her, de er købt ved Botania. De hedder Champion. Jeg har købt 4 forskellige farver. En, der hedder White, Rose, eller Rosé, Lavender og Blue. Så forhåbentlig får jeg 80 nye campanulaer næste år i de her lækre farver. Og så skal jeg se, så skal jeg også have sået. Jamen, jeg har mange ting, jeg skal have sået nu. Jeg har en natviol, jeg skal have sået til næste år. Gyldellak, det er den, der kommer tidligt i foråret og dufter skønt. Studenternelliker, fordi du kan ikke have for mange studenternelliker. Det er ikke muligt. Ja, mere natviol. Her er de hvide. Altså, hvid natviol. Ja tak. Hvor lader jeg dem nu hen? Jo. Det her, det hedder Martrim på dansk, og Feverfew på engelsk, og det er en fantastisk snitblomst, og den her, den hedder Orinoco, og der er 20 frø i, så den skal jeg så sammen med de her kampagnelærer, eller marieklokker. Ja, det er jo skønt, så nu skal jeg bare lige have fundet en spisepind, som jeg kan duppe frøene over i soilbloksene med, og så skal de have låg på ind på badeværelsesgulvet, og så er jeg kørende med blomster til næste år, ikke? Altså, nu må vi se. Ja, tak fordi I så med, og det var altså derfor, at du skal have sushi, når du sår din frø. Ja, der er desværre